La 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 la. Yani? Au! Yani? Yani? Leave me alone. Hvem kalder du Jarl? Kenneth? Ja. Mulke? What the fuck er det der? Kan du se? Hvad? Det skulle vist være et får. For mig har den 3 ben. For mig der er det en gris. What? For mig der, den er brun. Har 3 ben, ikke noget hoved. Okay, for mig der er det en gris. Hvad? Hvad? Jom, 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 jom. Den kommer vi tilbage. Det ved du da. Du kommer ud og henter mig. Ej, jeg teleportet. Oh. Du teleport, du snyder. Oh my god, nej. Det var nu meningen, jeg ville teleporte ham, men så kommer jeg til at trykke den forkert. Jarli? Ja. Nej. Nej. Jeg kan ikke komme ned nu. Er det der vand? Oh my god, nej. Yani? Yani? Jeg er fucking død, seriøst. Er du Yani? Hvorfor også design dit tag sådan der? What the fuck? Yani? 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 Oh, svampe, I'm going so high. Hvor fanden er jeg henne nu? Hvorfor kan du henne? Yani? Yani? Jarli? Yani? Jarli? Yani? Jarli? Yani? Oh my god. Hallo, Yani? Ej! Okay. Fuck you, Yani! Er det Mulke? Simon, skulle du bruge det ikke? Har du et æg? Ja. Oh my god, hvor har du ikke sagt noget? Oh my god. Skal du ikke bruge et æg? Hvor er du hen? Yani? Hvor er du hen? Hvor meget Det var på hen. Oh my god! Ja, i skoven. Okay. Men jeg kan faktisk bruge 2, hvis det skal være rigtigt, fordi så har vi 2 kager. Ja, kan lige prøve, så jeg kan finde den her. Der er lys. Ah, shit, lava! Fuck! Hvor er du henne? Yani? Janni? Yani? Oh my god. Der er en 3-benet gris igen. Trippen gris. I can see my pole. Kenneth hus. Yani house. Hvor er du henne? Jeg kan ikke finde hjem. Mit hus. Er vi inde i hjem? Ja. Jan. Yani? Simon. Ej, fuck, hvorfor har jeg ikke nogen spand lige nu? Hvor er du henne? Hvis du går... Løb! Der er sådan Au. nogle
fandt jeg en græskar et sted. Sådan Au. bag mit hus. Åh, det var dig. Sådan en bark. Bag hvems hus? Janni! Det er dig navn. Det var sådan en bark, og så hvis du bare følger den. Fuck you, Hula. Prøv lige at høre, jeg kan høre noget bulren. Nej. Ikke igen. Fucking zombie, kom her, mand! Fuck you, Kenneth. Fuck you. Nu respawner jeg ud af igen. Fucking af, mand. Dansk. Og det er ikke noget, der er det så på Cave Adventure. Nej, jeg kan ikke finde hjem. Har I fundet mit gamle hjem, eller hvad? Før der var jeg noget ind til landsbyen. Janni! Janni? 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 Ulke. Kom, Janni, sådan af. Au! Nej, hun ikke. Oh my god, oh my god, lag. Hvorfor lagger jeg hele tiden, du der i dørene? Lag. Muffin Janni. Muffin, Janni. What the fuck? Janni? Janni? Huh? Nå ja, Kenneth. Nej. Janni? Havde du brug for nogle pressure plates i sten? Ja, bare der ved portalen. Jamen jeg har faktisk nogle. Gå væk, der kom! Du er ikke Janni. Ja, Oh. Janni! Au. Hey. Har I fundet nogle? Lag!